Vi går med ungdommen nu til dags. Det må gerne skille sig lidt ud. Der må godt være lidt fart på. Der kan man godt mærke, at de gamle derovre, de kører stadig det der, ja, lidt tørre. Nå, vi spiller lige i kabale. Kraften er tæt på at gå op. Ja. Det er helt vildt. I år kan vi fejre 20 års jubilæum i Randers FC. Derfor skal vi have lavet en jubilæumstrøje, der hylder vores 20-årige historie. Vi har fået to hold til at designe hver deres bud på en ny jubilæumstrøje. De to hold er henholdsvis et legendehold, bestående af Johnny Thompson, Jonas Kamper og superfanen Thomas Yde. Og et markant yngre hold med de nuværende Randers FC-spillere Frederik Lauenborg og Mads Indgaard, samt superfanen Christoffer Juler. Det skal blive spændende at se, hvilken type designs og farver, som holdene vælger at gå med. Kan vi få syet en krav på? Eller kan vi få lavet V-skæringen større, og så måske sætte en knap i? Du kan faktisk finde noget andet stof. Kan du skaffe det? Stoffet, tror jeg, tænkte mig bomuld. Ja, det var faktisk godt. Men jeg kan ikke rigtig få lov til noget lige nu. Altså, er jeres computer lige så langsom som vores? Vores fungerer fremad her. Ellers forskellen på de to hold viser sig ret hurtigt i designprocessen. Hvad fanden er det? Hvad for noget er det? Det her? Eller det der. Han sidder og spiser blomster. Søren Ryge, kender du nok ham? Søren hvad? Søren Ryge. Nej, det gør jeg ikke. Der er tydeligt tempoforskel på de to hold. Ja, de er kommet så langt, at de har valgt en rund hals. Der er mere gang i den. Nej, det er en god start. Der ramte et eller andet der. Hvad betyder det, kampen? Det betyder jo. Det var heldigt. Han kommer nu af det her. Vi er i gang med vores anden. Vi skal have lidt at vælge, men... Okay, altså anden er trøje? Ja, ja. Men jeg tænker, at vi godt kan nå at lave 3-4 stykker, inden I når at lave verdens første færdig. Kontrol alt det. Er det det, vi skal have? Vi skal bare tilbage i DOS. Lad os lige udlukke den der halvand. Jeg skal lige have briller på. Den kan noget. Men er I ikke snart færdig? Vi er allerede i gang med vores anden. Kan man lave to? Vi har bare lidt at vælge med. I en benhård designproces er det selvfølgelig også vigtigt med forplejning og fornyet energi. Mads, hvad er det for noget? Er det Pingos det bedste? Nej, det er overslag ikke her. Kender I dem her? Det er morfarkisen. Det er udelukkende årsagen til, at jeg kunne fortsætte i så mange år. I burde droppe det der, så går over på den. Det er ikke længere. Det er benzin. Det skal ikke. Kamper, den her, den kender du. Jamen, er det ikke dem der, de runde med chokolade på? Ja, det er sgu lidt mor fra kiksen. Det smager godt. Langsomt, men sikkert begynder holdenes bud på en jubilæumstrøje at tage form. Så har vi den her, som er pivhamrende fræk. Her kommer holdene med overvejelserne bag deres flotte trøjer. I forhold til trøjevalg, der har vi valgt at køre hvide ærmer, på grund af vores store succes i Europa. Og det orange har vi valgt på grund af... I 2006, da vi vandt, så overførte orange på den nye trøje også. Så har vi så taget fra pokalfinalen i 21, hvor der vi spillede blot, og vi vandt en ganske fin sejr over Sønderjyske dengang. Så det er vores tanker bag vores fremragende trøje, og vi synes, at de skal gå ind og stemme på den, fordi den kan i hvert fald markant mere, end hvad de ældre de kommer med. Det er nu kommet til legenderne, de gamles bud på jubilæumstrøjen. Vi har den orange farve med fra den store triumf i 2006, hvor man vinder pokalfinalen. Så har vi taget lidt historie med fra den seneste jubilæumstrøje, den lidt mørkeblå, og selvfølgelig den lyseblå farve, som skal være der, som er med hver eneste dag og er med i hjerterne hos jer derude og alle os. Jamen altså, der er den lyseblå med til at repræsentere det. Så det er vores bud på jubilæumstrøjen. Håber, I tager godt imod det. Du vil spille i den. Helt sikkert. Vi er selvfølgelig gået lidt klassisk til værks. Og det kan man jo også se på det output, der er kommet på trøjen. Og så kan man se, at det er en Randers trøje, hvorimod den, som de unge har fået designet. Der er sgu lidt tvivl om det er en håndboldtrøje eller om det er en fodboldtrøje. Hvilken trøje skal være Randers FC's jubilæumstrøje? Stem på din favorit, og så er der automatisk med i lodtrækningen om 2 VIP-billetter og 2 jubilæumstrøjer.